Jeg hedder Niels O. Jeg har været med i 35 år i lokalpolitik. Og der er faktisk kun 3 ting i hele verden, jeg ikke bryder mig særlig meget om. Det er lokalpolitisk metervare, stue hvidkål og slæs tale. Til gengæld så er jeg leveringsdygtig i klare holdninger og i ærlig snak. Når vi skal til valg den 19. november, så skal I have et klart valg. Jeg vil gerne give et eksempel. Vores kortsynede venner i Venstre, de elsker at udlicitere, de elsker at udbyde, de elsker storudbud til hele Danmark, til hele verden, for at pine den sidste krone ud af enhver opgave. Vi derimod, vi ønsker, at de slagelsæanske små og mellemstore virksomheder, de skal have en reel mulighed for at byde ind med deres kompetencer og med deres løsninger på de kommunale opgaver. Så det er en reel forskel. For at gøre det, så er man nødt til at udfordre autoriteterne. Og udfordre autoriteterne, det kræver mod. Autoriteterne, regeringen, EU. At udfordre autoriteterne, det kan have visse bagsider. Men selv bagsider, det kan have store fordele.